det er jo meget forskelligt, hvor meget vind der er, og ja, hvad vindretningen er. Lyden, det er værst om natten, hvor vinden drejer, og man sover, og det lyder som om, der kommer nogle lastbiler kørende ind i gården, og hunden gør og sådan noget. Altså, det er det værste. Jeg siger, om sommeren, når solen står lavt, og man er ude i haven, der går de store skygger ind eller helt ud ind i vores have over til skoven. Så man kan ligge der i et skyggebrimmel, og det siger vum, vum, med store skygger ind i haven. Det synes jeg er mest irriterende. Det, der er værst, det er larmen fra den. Selvom vi trods alt bor de her 1300-1400 meter fra møllerne, så kan vi ikke sove med åbent vindue om natten om sommeren, fordi der larmer de. Og det er så især, når det ikke blæser ret meget. Altså, er det de der 7-8 sekundmeter, så lyder det simpelthen som om, der står en stor lastbil herude i haven og larmer. Det skal man være klar over. Det man så ikke ved noget om, og som først er ved at gå op for forskere med videre, det er det, der hedder infralyd. Det er en lyd, der bliver skabt, når møllevingerne vibrerer i vinden. Og det er faktisk ikke noget, vi kan høre. Vi kan bare blive påvirket af det. Vi kan mærke det måske. Dyrene er meget følsomme over for det. Har der været nogen, der stillede jer spørgsmål og spurgt, hvordan I har det, og lavet nogle undersøgelser, nogle rapporter? Nej, overhovedet ikke. Altså det, der er værst, det er simpelthen, det der sker, det er, når møllevingen passerer selve tårnet. Der opstår et eller andet, det er nærmest et lydhul jo, så det siger fuf, fuf, fuf. Den lyd kører hele tiden. Og det er jo ikke en konstant lyd, for en konstant lyd kan man bedre vende sig til. Men det her ved den skifter der. Jamen, langt de fleste her har jo også på en eller anden måde anden del eller anden parter eller et eller andet i vindmøller, eller har selv. Det har de fleste herude omkring, så derfor så tør de heller ikke rigtig at gøre en hel masse. Eller også så er der nogen, der arbejder på Vestas, og så har man selvfølgelig heller ikke så travlt med at kritisere. Altså det gik sådan set mest, det var mest dyrene, det kom an på herude. Ja. Det var ikke os. Det er lige meget. Men det er vi jo ikke helt enige med dem. Nej. Jeg synes også, det andet har lidt at sige. Ja, det har meget at sige. Men altså, jeg kan kun opfordre jer til at kæmpe imod, fordi det er forfærdeligt. Altså, det er ikke hver dag, vi er generet. Altså, i dag kan vi heller ikke høre den, vel? Men de dage, hvor man egentlig gerne vil nyde det, der er det, vi for alvor er generet. Og hvis de skal ligge så tæt på, som I siger, jamen jeg vil under ingen omstændighed bo der. Goddag, Åge! Det er virkelig store scene. Nu har jeg lige holdt derude. Jeg var i aftes. Der var vinden lidt mere til nord. Der var vi lige herhenne. Hen så meget fra barnebarn. Og der var uligeligt at være der. Ja. Og hunden han simpelthen ikke ud af bilen. Og det er det der, som de kalder infralyd, som de ikke vil høre om. Som jeg har råbt på fra den første dag af. Det skal man så. Og nu er jeg meget spændt på, fordi jeg forsøger at kontakte Connie Hedegaard. For jeg var i Deadline i DR2, mens Connie Hedegaard var journalister, hvor hun selv inviterede mig. Og der skulle der have været et møde med Svend Auken. Ja, hun ringer herover til mig og siger, vil du komme til København nu, Herman? Ja, det vil jeg gerne. Men jeg vil ikke komme til København for ingenting. Kan du skaffe Svend Auken eller en helt i toppen til at møde mig i en debat i DR2, så kommer med det samme. Jeg ringer tilbage til dig, det er klokken 9 om formiddagen. Jeg ringer tilbage til dig klokken 10 om formiddagen. Ringer hun tilbage igen, så siger hun, Svend Auken tør ikke at møde dig. Han tør ikke at møde dig.
fordi der hvor man vil kunne se møllerne fra, her for os, der vil vi jo se møllerne meget tydeligt. Og især om natten, når der kommer lys på den møllen der, og så kommer en anden mølle til at stå dernede. Hvordan vil det påvirke 600 mennesker at bo klods op og ned af en mølle? E2 de vil jo gerne have opstillet 10-12 flere af de her store vindmøller. Og det lægger man op til i VVM-redegørelsen, at det er det, man vil have. Og så bliver det bare nogle andre mennesker, der bliver generet af det. Normalt gør vi jo ikke det, at vi blander os i nabokommunens forhold. Men vi synes faktisk, at de kommer så tæt på os, og der er nogle rent principielle ting i det, som vi støder på i dagligdagen. Byrådet tager Hurs til sidesættelse af egne mål og hensigter er meget alvorligt, og ønsker, at miljøministeren ser på dette. Det er jo en bibel for hele regionen, som skal være ude nu her og ligger til høring i offentligheden. Og i den er de her ting taget ud fra. Totalhøjden på 70 meter er derfor valgt som udgangspunkt. I det endnu større møller kan have nogle uheldige konsekvenser. Man har talt om havvindmøller, og det er en højde på 150-155 meter, er der blevet sagt. Og når man læser Hurs intentioner for vindmøller i regionen, harmonerer det slet ikke. Jeg tror virkelig, at det kan komme til at genere. Hvordan skal vi sige? Det er lidt korruptagtigt. Ikke? Altså, jeg synes, det er lidt som om, det er sådan en lille intern klike, der gør det. Planerne er jo beregnet til, at vi skal have sådan et langt perspektiv i det, vi går rundt og foretager os. At dem, der kommer efter os, også kan vide, hvad det er, der har været intentionerne med det, vi går og gør. Når vi så laver en dispensation og drejer 90 grader til den ene eller til den anden side, så mister vi perspektivet, så mister vi hensigten med det, som egentlig var ideen bag planen. Ikke? Der er 600 meter fra, hvor vindmøllerne skal ligge, til vores baghave, og støjforholdene svarer til 45 dB hele tiden. Men jeg mener, at det store materiale, Hur har lavet, står der 3 linjer om det menneskelige, og resten det omhandler dyrene og fiskene og fuglene herude, men ikke hvordan det involverer på menneskerne på noget tidspunkt. 45 dB, det er som en opvaskemaskine, ikke? Men den tænder vi, når vi går på arbejde, eller vi ved, den kører i 1,5 time. Ikke? Det her, det er jo altså 24 timer i døgnet, ikke? 24 timer i døgnet. Du kan ikke trykke på en knap, når du går i seng og sige, nu gider jeg ikke høre på det mere, vel? Så. Dag og nat. Vi havde store planer om at lave terrasse, så vi kunne sidde ude om aftenen. Det er jo også ødelagt. Der er jo ikke noget med at se en stjernehimmel. Der er jo ikke noget med noget som helst. Jeg elsker at ligge og se på stjerner, ikke? Altså, vi havde et sommerhus herovre i Dalbyhus, vi lige havde fået solgt og sådan noget. Og der snød vi at sidde ude om aftenen, bare stillheden og se den mørke stjernehimmel, bare sidde og se på stjernerne, og så kunne genkende stjernebillederne. Det kan man jo ikke. Man vågner om morgenen og fuglekviderne, ikke? Det er så fedt, ikke? Nu kan man vågne om morgenen og sige zum, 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 i stedet man må godt nok indrømme, at man føler det utroligt, at de bare trumfer det igennem, og i den grad kan ødelægge tilværelsen for mennesker, der har fået sig et sted og kan bo i. Det er helt utroligt, at de bare gør det, og de er velvidende, at det vil give os alle sammen problemer. De trumfer det bare igennem, uden at tænke over af følgerne for os andre. Det er jo klart, at hvis man som politiker synes, det er en god idé, så er det jo sikkert udmærket, hvis ikke man bor her. Hensynsløst. Det er det. Det er hensynsløst. De hører ikke til så tæt på beboelse. Og det er ligesom om, der er andre ting, der vejer tungere end hensynet til så mange beboere herude. En år fra Vestjylland af, mener jeg det var. Han har en havvindmølle 1000 meter fra sin grund af, og det har ødelagt deres liv. Og han har skrevet til os, at vi må gøre, hvad vi kan. Og det prøver vi så nu. Så det er lidt synd jo. Det er det altså. Det ødelægger det hele.